Så er det dag 3 af den sang, der hedder Letter to My Former Self. Og jeg kører håndholdt i dag, fordi jeg har ingen guitar med. Og jeg kører også med solbriller, fordi jeg sidder faktisk stadig i nattøj, må jeg sige. Og jeg er alligevel forfængelig, så det er ikke sådan en god cocktail. Så jeg må ligesom, jeg dækker lidt over det, ikke? Men grund til, at jeg har nogen guitar, det er, fordi jeg synes ikke, jeg har et færdigt vers, jeg kan spille for jer, på trods af, at jeg har brugt det meste af dagen. Og jeg blev færdig med det første vers, og ligesom det der matrix for sangen og ideen, kan man sige, i sidste uge. Og så sagde jeg, kan jeg huske i den video, der hed dag 2, at jeg ville tænke over den her sang i den her uge, der gik. Men det har jeg altså ikke rigtig gjort. Så jeg startede ligesom lidt først med at genlære fra videoen det, jeg havde spillet sidst. Og så er jeg ellers siddet der, og så er det meget handlet om at finde ud af, hvad det egentlig var, der skulle med i den her sang. Og hvor ærlig skal man egentlig være i sådan en sang, Letter to My Younger Self? Jamen, så får man et eller andet behov for at være ærlig, men altså på den anden side er måske ærlighed ikke et mål i sig selv. Og der har jeg haft en del overvejelser, sådan ligesom, hvor meget jeg egentlig ville ud med. Og jeg skulle finde tilbage til nogle steder i mit liv, hvor jeg synes, at jeg som den klogere, omsorgsfulde voksen kunne sige, at jamen, der led jeg altså nogle misopfattelser, ikke? Altså det er lidt ligesom, når jeg underviser egentlig, og jeg siger til elever, at de skal skrive noget om, altså måske skrive et eller andet A4-ark omkring et eller andet tema, de vil skrive en sang om, så er der altid, når man kigger på det der ark, mindst 5 sange, og man kan sige, vil du skrive den sang, den sang, den sang, eller den sang. Og sådan er jeg, for det er jeg også selv faktisk nu. Nu har jeg bare ikke en lærer, der kan hjælpe mig med at sige, hvad det er for en sang, jeg skal skrive. Så lige nu er jeg ude i noget om sådan Kill My Darling-agtig, med hvad det er, der ikke skal med. Og hvad det er for ligesom nogle pointer, jeg skal slippe. Og så er der også det der med den der matrix, som jeg også har snakket om før. Det der med at kigge på det første vers. Hvad er det for nogle regler, der ligesom ligger i det, som jeg skal gentage i det næste vers. Og der er det jo også noget med, at hvis man så pludselig får en virkelig god idé til andet vers, skal man så gå tilbage og rette i vers 1, eller kan man acceptere, at den gør noget andet? Altså, at rimet flytter sig, eller ja. Så der er mange små ting, og det er simpelthen dem, jeg har siddet og rodet med. Så jeg vil sige, at det er sjovest, eller det giver nok mest mening at høre den her snak, hvis I også har hørt nummer 1 og 2, dag 1 og 2 af det her. Og nu ved jeg ikke, hvor I ser det, men altså hvis I ser det på Facebook for eksempel, så ligger det jo sikkert længere nede på siden. Og hvis det er på YouTube, jamen, så ligger det i samme tråd selvfølgelig, eller samme playliste. Så jeg har ikke noget at spille for jer, men det går jeg ud fra, at jeg har om et par dage. Så. Det var så langt, jeg ikke var nået. Du går ind ad en dør. Du lader den stå lidt på klem. For du skal nok tilbage. Du skal samme vej.